Så skal du ikke ødelægge min cykel, for du skal stå derinde, vel? Nej, ved du hvad det er? Du har ikke ret til at stå derinde. Nej, du har ikke. Nej, du har ikke. Du skal bare passe på din cykel. Og det gør du jo ikke, når du står sådan der. Det skal du da bestemme. Det er lidt kort, mand. Hallo? Du kan ikke stå og ødelægge min cykel. Hvad? Jeg ved ikke, hvad fanden det ligner. Snak ordentligt til en, mand. Du skal også snakke ordentligt til mig. Hvad fanden tror du, der er, mand? Er du bange for din cykel eller hvad? Det er da klart, jeg er bange for, når du står og ødelægger den. Du ødelægger jo ikke din cykel. Hvad ved du om det? Hvad skal du stå og blande dig for? Cyklen er en fed sol. Det har jeg da lov til at gøre. Nej, Det har jeg da lov til. Det har jeg da. Det har jeg da lov til. det er udansk. Det er da lige meget, hvor dansk det er. Jeg har da lov til at have min mening om folk. Hallo? Vi skal da ikke snakke om noget, der er uddannelse. Så lad være med at Ja, det er det, hun siger. Hun skal ikke stå og diskriminere. Jeg har lov til at brokke mig, hvis Han min er lov cykel til bliver at ødelagt. blive sur, men du skal bare snakke ordentligt. Jamen, bror, hun taler ikke ordentligt til mig. Det gjorde hun faktisk. Kan Fra I- starten Ja. talte hun Ja, ordentligt. fra starten, hvor lang tid? Nej, sig Hun noget. har ikke forstået, at min cykel bliver ødelagt, jo. Hun forstod ikke, at du har sådan en ring inde i din cykel. Det er ret svært Nej, at hun se. forstår den ikke. Så må du sige, prøv at Jeg har en forklaret ring. det. Nej, du siger, Jo. jeg har en skinne. Hvem skulle vide, hvis man ikke ved noget om mountainbike, ved man jo ikke, Når hvad jeg det ligeglad, er. den rammer på alligevel, jo. Hun, Det er ikke det, der er lige sagde, meget. jeg forstår ikke, hvad det er, du mener. Så bliver du Jamen, jeg sur har og forklaret skælder det. hende ud. Nej, jeg har du forklaret gjorde det. Jeg skal ikke forklare, hvorfor min cykel bliver ødelagt, vel? Jamen, hun kan Hun kan jo se en rammer og bliver skæv. Hun kunne ikke se skinnen. Jeg skal ikke være ingeniør for at se en rammer og blive skæv, vel? Nej, men man skal heller ikke kunne vide alt om mountainbikes, bare fordi Ja, det er hold nu dig. op. Hold nu Hold op. nu selv op, det er da dig, der er begyndt. Hvad blander du dig så for? Hvis jeg Fordi begynder, jeg- det er jeg- derovre. Hvorfor skal For du står ikke derovre, vel? Nej, det Det gør er hende, der jeg. ødelægger den, det er ikke dig. Nej, men du skal tale ordentligt. Jeg har ret til at Hvis- tale, som jeg prøv vil. at høre, hvis folk Hallo? taler ordentligt til Jeg dig, diskriminerer så ikke kan du folk. Der er også forskel på at diskriminere folk og tale, som Men de det vil. gør jeg. Nej, det gør du ikke. Nej, Men jeg det siger gør hun. til dig. Prøv at høre, hvis du vil behandles ordentligt, skal man også behandle andre ordentligt. Sådan Der er er det. forskel på at diskriminere folk og tale pænt til folk. Forstår du? Jeg taler, som jeg vil. Det har ikke noget diskrimination at gøre. Nej, Forstår du? men Vi er fucking tog, mand. Ja, men det er min cykel. Det er mig, der betaler 10.000 for den. Kupéen i hvert fald. Lige meget hvor stor mindretal jeg er, jeg er alligevel alene. Jeg er lige meget, jeg er mod alle sammen, hvis det er det. Det er Så du går sut min røv, mand. det, kan vi høre. Bare fuck dig også. Fuck jer alle sammen, mand. Ja. Jeg er bare bestilt. Nej. Jeg har et problem, så fuck jer alle sammen. Det har du så. Ja, jeg har et problem med dig. Nej, du har et problem med din cykel. Du kører på forkert det er jo ikke nok. Det er jo din cykel, du har kører problemer over. du kører i forkert cykel, og du kører med et offentligt transportmiddel, som ikke kan tåle at stå ved siden af de andre. Tåle, det er ikke tåle, der er der skubber den der over i. Jeg skubber Lad være med at diskutere mere med dig, okay? Jeg skubber Vi kan ikke. diskutere, når vi går derud, din fede kog, mand. Jeg skubber Fuck ikke. dig, okay? Fuck dig! Helvede eller ej. Din hund, mand. Hvad var det, jeg lige sagde til dig? Hvad? Sagde hvad? Jeg har lov til at sige, hvad jeg vil til folk. Ikke bare lukke den her, og så bare Nej, hun skal ikke blive ved med at irritere mig sådan her og sige, at hun kan ikke forstå den, det bliver ødelagt. Fuck dig, og fuck dig også. Forstår du? Fuck dig. Ud med dig med din hund. Ud med dig, mand. Ud med dig, hvis du vil